Halløj og velkommen til den her video. I dag der er jeg gået i køkkenet, og i anledning af, at der er åbnet alle de her food courts og spisesteder i Odense, hvor man kan få noget meget mere orientalsk mad, så er jeg blevet inspireret til at lave en af de her bowls. Jeg har fået en, hvor man fik det med hakket oksekød, som skulle være koreansk inspireret, og det smagte fantastisk. Og så kom der jo på markedet det her, plantefars for nyligt, og så tænkte jeg, om ikke man kan lave en vegansk version af sådan en af de her asiatiske bowls. Og det er lykkedes ret godt med, hvis jeg selv skal sige det. Det, som er virkelig vigtigt i sådan en bowl her for at sørge for, at den er sådan fuld af smag, det er at få marineret det her kød her, veggie-kød, i sådan en koreansk sovs. Jeg har været inde og researche lidt på, hvad det er for nogle slags af de her bowls, jeg godt kan lide, fordi man får nogle både i Kina og Vietnam og alle mulige steder. Dem, jeg godt kan lide, det er sådan nogle, som de laver i Korea, tror jeg, som jeg har smagt nede på et sted, der hedder Kaden her i Odense. Og det er en meget enkel sovs, som giver kød den her virkelig, virkelig lækre smag, og som jo er det, der giver hele bowlen faktisk smag. Det er en ret nem formel. Det er halvanden, halvanden, halvanden hele vejen igennem. Vi starter med 1,5 spiseskefuld sesamolie, 1,5 spiseskefuld brun farin, 1,5 spiseskefuld honning, 1,5 skefuld limesaft, og så er det 3 skefuld soja. Og så skal det sådan set bare opløses i hinanden det hele. Det var sådan set den sovs der, meget meget enkelt, og nu skal jeg bare lige have fint hakket lidt ingefær og noget hvidløg. Så jeg presser 2 fed hvidløg. Og så river jeg sådan et godt stort stykke ingefær her også. Nu skal jeg til at have tilberedt det her veganske hakkekød, og jeg er lidt spændt på, hvordan det opfører sig, når det kommer på panden, fordi noget af det, der er vigtigt i den her ret, det er, at kødet er ligesom helt delt i små stykker, som man kender det fra oksekød, altså hakket oksekød. Det gør det, når man tilbereder det, og jeg er lidt spændt på, hvordan det veganske her det opfører sig. Men det er jo et eksperiment for at se, om man kan lave en fuldstændig vegan Korean bowl, så nu får vi se. Jeg starter med at putte lidt sesamolie på panden, og så tager jeg det her hakkede veganske oksekød, og så smuldrer jeg det sådan lidt for at hjælpe det til at få den rigtige konsistens. Nu har jeg stegt kødet af i et par minutter, og så tilføjer jeg ingefær og hvidløg, og så skal det også lige ned og svitses rundt sammen med kødet. Som det sidste, så skal jeg have det her sojasauce på. Jeg har kogt noget ris på forhånd, som er stået og har sat sig og kølet lidt af. Og det fede med det her, det er jo, at man kan være lige så kreativ, man vil, og man kan få det til at se helt vildt lækkert ud ved ligesom at lægge alle ingredienserne, ligesom sådan en regnbue af farver, rundt om i skålen. Her har jeg nogle af mine favoritgrøntsager. Man kan vælge lige, hvad man vil. Men jeg har bønnespirer, agurk, gulerod, som jeg har revet, og så spidskål. Og så har jeg en ekstra lille treat her, som er sådan noget wakame tangsalat, som man kan købe på Frost nogle gange i Netto. Og ellers så kan man få det i thai-supermarkedet. Det smager virkelig, virkelig lækkert, og meget af sesamolie. For lige at tilføje lidt ekstra spicy på toppen, så bruger jeg sådan en chili mayo her. Og så ser det også bare rigtig flot ud. Lige en lille smule limesaft. Lidt frisk hakket chili. Og lidt koriander selvfølgelig. Nu er jeg blevet færdig med den her bowl her, som jeg synes faktisk ligner til forveksling dem, jeg har fået serveret nede på arkaden. Så er det jo bare lige om det smager lige sådan. Men jeg har smagt på det her oksekød, jeg har lavet, og det smager præcis som det, jeg har fået, hvor det var rigtigt oksekød. Så jeg er rimelig excited omkring den her bowl her. Jeg håber, at I kunne lide videoen og opskriften, og hvis I kunne, så må I meget gerne give den her video et like, og send mig endelig nogle billeder på Instagram eller whatever, hvis I følger den her opskrift, og lad mig høre, hvad I synes om det. Tak fordi I kiggede med, og have det rigtig dejligt, til vi ses igen. Hej hej!